Hvorfor i alverden banker vi børn til at slå en tønde i stykker? Hvad har katten gjort? Velkommen til den skøre, mørke og lidt sultne historie om fastelavn. Fastelavn startede faktisk som en slags sulten fest. Ja, du hørte rigtigt. Det startede som en slags sulten fest. I middelalderen skulle man faste i 40 dage op til påske, altså ingen kød, mælk eller snacks. Så man holdt en sidste kæmpe fest, hvor man åd alt i huset. Det var basically en cheat day på stiv kulhydrat fest. Men hvad med tønden og den stakkels kat? Jo, i gamle dage satte man en rigtig kat i en tønde. Jep, en ægte levende kat. Man troede, den havde onde ånder i sig, så man slog på tønden for at banke det onde ud. Men chill. I dag bruger vi katte lavet af pap og giver dem slik. Ja, karma. Og hey, de der fastelavnsboller, de har faktisk været en del af festen siden 1700-tallet. Dengang var det mest for de rige. I dag er det alle, der kæmper om fløde eller gammeldags. Og kattekongen og kattedronningen, det er dem, der slår bunden og toppen ud af tønden først, så royale titler for vold mod træ. Så næste gang du ser en tønde, tænk på mørke katte, munkefester og en cheat day gone wild. Og hey, hvilken fastelavnsbolletype er du, fløde eller gammeldags? Skriv det i kommentaren, og glem ikke at slå til like-knappen, som var det en tønde. Og følg for flere vilde historier, det bliver historisk sjovt.